frisk fanget sild fra Vesterhavet i dag. Ja, det har du prøvet før, Ja. det der. Det fileteres sådan en. Hælervand af, indvolden ud, og nu skal den fileteres. Så starter man med et snit her i ryggen. Det skal lige om. Far, jeg vil altid prøve at holde sådan en der. Så er lige fingrene ned langs siden her. Den filmer. Åh, Den filmer en grim tyk og fed grin. Far, det er rigtig god til, hva'? far, Så får vi lavet en filet her. Det var... far. Ja. Prøv nu at se den fine filet her fra Jamen far, jeg kan ikke lige huske, hvor lang tid det tog at tage al den der... Al den der fisk. Og... Bupti! Nå, så er den klar til panden. Et stort stykke saftig sildefilet. Skal bare lige vendes i mel med salt og peber. Jeg kan se dig, far. Hvad gør man så med resten af silden? Jeg kan se dig igennem Ja, kameraet. men jeg skal lige have den anden side med også. Skar du dig, far? Nej. Godt. Hvorfor skal du egentlig købe det af? Prøv at skære. Hej Kashmir. Ej. Så. Jeg kunne bare lige se, hvor kameraet var. Nå. Nå. Skal I ikke også have lov at se, hvordan mælk ser ud? Sådan gør man det. Et stykke filet. Ja, Uden ben. Bupti. uden ben. Jeps. Det er du dygtig til. Masser af kød. Masser. Det er du rigtig dygtig til. Der er Og som du se, fuldstændig trættet. Ingen ben tilbage. Hvad med æg? Æggene, væsk. Jamen de der æg. Ja, Hold kæft, hvor jeg ringte til det synes jeg da er flot, Nanny. Det er en god. Ja. God filet. Så skal I bare gøre. Så fortsætter du bare med de sidste. Wow, det er mange æg der i. Så er det ikke. Ja. Så er det ikke lang tid til vi skal spise. Det er fantastisk. Ja, Hej. så skal der bare grilles. Ja, Ja, så skal det bare Sådan. grilles udenfor. det tror jeg, vi stopper der.